Stemningen er elektrisk. Spændingen er meget stor, og derfor tager jeg nu ordet til en særlig meddelelse. Der er udskrevet valg til afholdelse den 26. marts på Færøerne. Der kommer måske også snart et valg i Danmark. Så det her er måske min allersidste tale i Folketinget, og derfor vil jeg gerne sige tak. Jeg har som bekendt ikke været nogen partipolitisk kriger her i huset. Jeg har mere forsøgt at repræsentere Færøerne som helhed. Og jeg vil takke for den tillidsfulde dialog, jeg har haft med alle partier, og det konstruktive samarbejde, jeg har haft med alle partier her i huset. Tak til regeringen for samarbejdet om de store investeringer i retsområdet på Færøerne. Tak for, at det skriftlige løfte, jeg fik før sidste valgkamp om et nyt fængsel på Færøerne, er blevet indfriet. Tak for samarbejdet på udlændingeområdet, der har haft meget stor betydning for visse personer på Færøerne. Tak for aftalen om, at det færøske erhvervsliv bliver inddraget i investeringerne på forsvarsområdet. Tak for det nye udspil, som kom forleden dag, om at der skal undervises mere om Færøerne i den danske folkeskole. Men først og fremmest vil jeg sige tak til regeringen for at gå forrest for at mobilisere den europæiske støtte til Ukraine. Jeg synes, det har været virkelig imponerende. Og det er meget imponerende, at det lille land går forrest, og der er så bred støtte i hele Folketinget bag den linje, at der er så stor støtte i hele befolkningen bag den linje, selvom den koster mange penge. Jeg synes, det er meget imponerende. Også tak til regeringen for at mobilisere støtte til at stå imod USA's krav på at overtage Grønland. Det vedrører selvfølgelig også Færøerne. Der skal jeg også på Færøerne sige tak for det. Det har været imponerende. Så tak for de år, jeg har været der. Hvis jeg ikke vender tilbage, så vil jeg sige, at Danmark har et meget, meget fornemt folkestyre, som man kan være særdeles stolt af. Tak for tiden, hvis det var tiden. Tak. Tak for det. Der er en enkelt kort bemærkning. Hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Ingen ved, hvordan Folketinget ser ud efter påske, og derfor vil jeg bare gerne på egne og mit partis, og fornemmer jeg mange andre kollegaers vegne, have lov til at takke hr. Skåle for et eksemplarisk kollegaskab, for nogle opbyggelige og fremragende taler, og for at indføre i hvert fald mig, og tror jeg mange andre, i det færøske folks historie og virkelighed. Det har været en ære og et privilegium at kunne tale sammen i det daglige, og også de gange, hvor vi har haft lejlighed til at besøge Færøerne. Og det gode ved, at valget kommer nu, det er, at så kan vi jo alle sammen komme til Ólavsøka og fejre den færøske nationaldag og høre midnatssang. Og jeg er sikker på, at uanset hvad man stemmer og hvor man er ved folketingsvalget, så vil vi alle sammen være stolte af netop det. Så tak til hr. Skåle. Ønsker ordføreren? Mange tak for det. Når jeg taler om et eksemplarisk folkestyre, så er det netop det, at man kan mødes på tværs af meninger. Vi kender jo spørgeren meget godt, og selvom vi er meget uenige politisk, så har man jo haft et fortrinligt personligt forhold. Også den hensyn, der bliver taget, når vi har været sammen, så bliver det altid spurgt, skal jeg tage en selfie, eller tror du, det skader dit omdømme? Tak for det hensyn. Og der er ikke flere korte bemærkninger, så vi siger tak.